var. Hvordan kan det gå til? Jamen, jeg tror simpelthen, Jeppe, at det må være noget med, at alle de kys på en eller anden måde under sangen, ikke? Ja. Så kom de op til mig, og så blev det så varmt. Jeg kan godt love dig for, at det blev varmt. Først i kinderne, og så gik det ned i hjertet, så varmede det virkelig ned i hjertet, ikke? Ja. Men så var det så varmt, det ikke stoppede der, Jeppe. Hvad skete der? Det gik ligesom længere ned til numseregionen. Ja. Og fra den forholdsvis pæne store numse, direkte ned og varmede ovnen op. Jeg tror det. Ej, måske virkede den simpelthen på kærlighed og luftkys. Er det nu, jeg skal sige noget, faktisk? Ja. Min yndlingskage har jo i lang tid været chokoladekage med bryst og jordbær. Jeg havde fuldstændig glemt, at det virkelig er kyskage. Er det rigtigt? Hvordan kunne du vide det? Bror, det kunne jeg slet ikke vide. Det må være en drøm. Så er det min gave til mig. Værsgo. Ja, har du noget imod, at hvis jeg bagefter deler lidt ud til de andre? Det er jo sådan på en måde også der. Det må du rigtig gerne. Tak for gaven. Selv tak, Jeppe. Prøv at høre, det var godt nok den sødeste sang, jeg nogensinde har fået. Ja. Havde du forberedt den hele tiden, Jeppe? Nej. Det må jeg altså være ærlig og indrømme. Jeg havde faktisk glemt det. Jeg er virkelig ked af det, men ved du hvad? Så sagde børnene, vi hjælpes ad. Og det gjorde de, fordi hvis det havde været stået til mig, så havde jeg fået en kost. Eller en endnu større numse, du har nu med i. Men der sagde børnene, nej, det går ikke. Men så hjalp de mig med sangen der, så det var altså virkelig så glad. Ja, men det er ligesom om, vi bare har fået en hel masse nye venner. Ja. Skal vi så ikke slutte af og feste med den der sang? Jo, det kunne man faktisk godt gøre. Vi kan en sang om at være bedste venner, nemlig. Den kommer lige her. Ja.